Der har vi regnet sammen. Og de fem kandidater til Maritime Stars Hold 1 2019, det bliver CELAC. Vi kan være med til at adressere nogle af de udfordringer, der tidligere har ligget til hindring for innovation i branchen. Ja. Vi har brug for partnerskaber, så vi håber på, at vi kan udvide netværket. Det bliver Dry Bulk Chemicals. Det bliver Optego. Jamen, vi håber på at få sparring med de store rederier og med de forskellige aktører, der er i den maritime sektor. Og så bliver det Frugal Technologies. Det bliver Optimum Voyage. Det tror vi kan blive rigtig interessant, og så er der jo nogle virkelig interessante virksomheder med, som vi også godt kan se, der kan være noget potentiale i, dels at samarbejde med, levere til eller bare spare med for den sags skyld. Det tyder godt for fremtiden i den maritime branche.